Så er det for en blok, vi laver. Så er vi... Nummer 3 blok, tror jeg det er, vi laver. Vi vil gerne have lavet en godnatblok. Ja. Og det var min idé. Ja. Og så vil vi gerne fortælle om, hvad vi har lavet i dag. Og sige godnat. Ja. Hvad har du lavet i dag? Ikke rigtig noget særligt. Nej, ikke noget særligt. Vi har gået nogle ture, og, Ja, som I har set på de andre blokke jo. På den ene blok, der her altså. Ja. Vi har kun lavet en. Ja, Nu har jeg den ene blok. Og så den her nummer 2. Vi har lavet. Så, hvad... Og klokken den er... Hvad er den? Det ved du. Den er 10 minutter i 12. 10 minutter i 12, ja. Der er nok Så- sent at være oppe. Ja. Meget sent. Jeg er ikke træt. Jeg er desværre ikke træt. Nej, det der... Så. Hvad? Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Vi siger bare farvel nu. Jamen, bye. Godnat.